Først så tager vi noget kobberioxid og putter ned i jumbo-reagensglas. Der kommer det. Sådan. Derefter tager vi en teskefuld brusukker og putter ned i jumbo-reagensglas. Så ryster vi. Så tager vi et andet reagensglas og putter kalkvand i. Og så er det så sådan, at opstillingen skal se ud. Det er den her. Du fik alt det der med. Så! Det var pissevand. Vi skal bruge. Er det rigtigt sådan der? Der kommer en masse røg op. Så det fint ud. Vi har nu bevist, at brusukker er et organisk materiale, fordi der er blevet dannet kobber i jumbo-reagensglas.